AIDS-fondet lancerer nu Fobivæk, vaccinen, der modvirker alle former for HIV-fobi. Hvad kommer det til at betyde for danskerne? Vi har spurgt dem. Hej, undskyld, jeg hedder Peter Myggen. Har du tid til lige at stille dig lidt spørgsmål? Jeg kommer fra AIDS-fondet, hvor jeg er ambassadør. Ja, selvfølgelig, vil du gerne. Nu skal du høre, der er simpelthen kommet en vaccine, man kan få ind i 7-Eleven, mod HIV-fobi. Ja, okay. Men ligefrem sådan en holdkøbs sprøjt, eller hvad? Det lyder da interessant. Ja. Det er tiltrængt. Der er rigtig mange danskere, der lider noget, der hedder HIV-fobi. Okay. Altså, de er angste for at være sammen eller tale med mennesker, som er smittet med HIV. Har I det? Nej, jeg har ikke HIV. Vi hopper jo ikke på nogen, der har HIV, vel? Nej, min mand. Man skal jo bare... Så der er ingen, der gider ham. Er der ikke? Så er jeg helt sikker på, at jeg får det. Du er sikker. Are you afraid of people who has HIV? Yeah, of course I'm afraid of it. Har du nogensinde stødt på HIV-fobi, eller...? Nej. Det har jeg ikke. Nej. Hvordan kan det være? Jeg kommer fra Jylland. But why are you afraid? Because it can be die if I get it. Det er specielt svært at bo i København, og så have den her nærmest grundangst. Altså, jeg tør ikke tage 5A. Hvis jeg nu var HIV-smittet, ville du kysse med mig? Ja. Jamen, det vil jeg. Hvordan har det påvirket jeres forhold, at du ikke har brudt dig om at være sammen med mig om natten? Ja, det er jo det. Det er ikke så godt. Nej. Det er ikke så godt. Nej, det er det ikke. Selvom du vidste, det ikke ville smitte. Ja. Fobivæk-vaccinen kan fås gratis på hivfobi.dk indtil den 31. januar. Og alle vaccinerede kan vinde en luksustur til Sverige.